Hej. I denne video vil jeg vise jer, hvordan I kan finde dimensionerne på bjælker i et bjælkelag. På min hjemmeside går I ned under Programs og Dansk og Beregning af bjælkelag. Det er nummer 10. Og her er et Excel-program, der kan hjælpe jer. Når programmet er downloadet, indtaster I adgangskoden, som I har fået. Og husk at aktivere redigeringen. Her ser I et bjælkelag, et isoleret bjælkelag, og alle de blå felter er inddatafelter. Og felterne her fra hovedkategorien til og med loftsbeklædningen er input eller inddata for lasterne. Det første, I skal vælge, er hvilken kategori af bolig har I. Er det kategori A, er det en normal bolig, og underkategorien A1, det er rum i beboelsesbygninger og huse, køkkener og toiletter. Det vil sige, det er nyttelasten fra personer og møbler. Hvis I vælger A2, så kan I se, at det er, hvis man har et tagrum eller skunkrum osv. Men kategori A1 er den mest anvendte. I skal lige være opmærksom på, at for andre typer, f.eks. et kontor, der er lasten anderledes. For eksempel her, kontor let erhverv, der har man en større nyttelast. Jeg går tilbage til kategori A, under kategorien A1. Det I så også skal tage stilling til, det er, har I på oven på gulvet flytbare indervægge. Det kunne, eller er typisk gipsvægge. Det kan være fornuftigt at medtage, så I fremtidssikrer byggeriet. Hvis I ved, at der i fremtiden ikke vil komme gipsvægge, sætter I den selvfølgelig til 0 kN per meter. Jeg vælger det eksempel her at sige, at lasten fra mine flytbare indervægge er mindre end 1 kN per meter. Det betyder altså, at den gipsvæg, som jeg placerer ovenpå gulvkonstruktionen, vejer mindre end 100 kilo per løbende meter. Og det man så gør, eller programmet gør, det er, at den omformer, hvad skal man sige, egenlasten fra væggen til en nyttelast, altså et møbel. Og her har den så omformet gipsvæggen til en fladelast på 0,5 kN per kvadratmeter, altså 50 kg per kvadratmeter. I skal altså ind og vurdere her, jamen kommer der gipsvægge i fremtiden, og hvor stor er linjelasten fra gipsvæggene. Det næste, I så skal vælge, det er der isolering mellem bjælkerne, og her har jeg så valgt ja. Og så er der gulvbeklædningen. Ja, og her kan I vælge forskellige typer. Jeg vælger i det eksempel her træ med en tykkelse på 22 mm. I kan også vælge beton. Det kunne for eksempel være, hvis nu I har et vådrum, hvor I bruger svalehaleplader. Så er lasten jo væsentligt højere. Jeg vælger træ til lige med 22 mm. Så blev jeg spurgt, om I har spredt forskalling, og her har jeg som standard svaret ja, og I får valgmuligheden mellem to typer. Jeg vælger her en 95 gange 22 mm. Og det næste, det er, I blev spurgt til centerafstanden på den spredte forskalling. Jeg har her valgt 0,30 meter, og det er hensyn til brand. Så bliver I spurgt til loftsbeklædningen. Og I har muligheden for at vælge 12 mm profilbrædder eller
1, 2 eller 3 lag gipsplader eller 25 mm træulsplader. Jeg vælger et lag gips. Så har jeg mine laster. Jeg kan nu gå over i fanebladet, eller ned i fanebladet laster. Og her kan jeg se min opbygning, og jeg kan se min egen vægt af min konstruktion. Den konstruktion, jeg har nu, har en egen vægt på 0,48 kN per kvadratmeter, altså svarende til 48 kg per kvadratmeter. Jeg kan også se, hvad jeg har af variable laster. Jeg har fra mine gipsvægge, mine flytbare indervægge, 0,5 kN per kvadratmeter, og jeg har fra møbler og personer 1,5 kN per kvadratmeter, i alt 2 kN per kvadratmeter, svarende til 200 kg per kvadratmeter. Så det er mine laster. Jeg går tilbage til Inddata. Nu har I så muligheden for at variere dels på jeres centerafstand på jeres bjælker. I kan regulere på spændvidden på bjælkerne. I kan vælge, hvilken type I bruger, om det er savskåret, høvlet eller om det er limtræ. Jeg vælger her at starte med at sige, at jeg har et centerafstand på mine bjælker på 60 cm. Jeg kunne prøve med en spændvidde på, ja, I kan gå op på 10 meter faktisk, men jeg vælger her 5 meter. Og så vælger jeg at starte med at bruge høvlet træ. Og jeg går over og vælger en dimension. Jeg kunne prøve en 45 x 195. Det I så kan se hernede, det er, at der er ligesom to linjer, der lyser rødt. Og det betyder, at profilet det er ikke brugbart. Kort fortalt, så er det sådan, at BGT, det der hedder brudgrænsetilstanden, det er sikkerhed. Altså det er et spørgsmål om liv eller død, om konstruktionen styrter sammen eller er stabil. AGT, det er anvendelsesgrænsetilstanden. Det er, hvad kan man sige, komfortkrav, nedbøjningskrav. Og der er jo, kan man sige, en væsentlig forskel på de to ting. I skal være mest op på BGT, men I skal også have i øje med AGT, så gulvet ikke bøjer for meget ned. Så jeg kan se, at det valgte profil er ikke OK. Det jeg så kan vælge nu, det er, at jeg kan gå op i et lidt højere, en lidt højere profil. Og nu kan jeg se, at den får en lidt bedre bæreevne, men den er stadigvæk ikke OK. Andre parametre, jeg selvfølgelig kan ændre på, det er anvendelsesklassen. Det er, ja, i gamle dage kalder man det fugtklassen. Anvendelsesklasse 1, det er, hvis træet er placeret inde i huset, altså man har et ligevægtsfugtighedsindhold på under 12%, så er det indendørs. Anvendelsesklasse 2, det er, hvis man placerer bjælken i garage eller fritidshuse, så er ligevægtsfugtighedsindholdet under 20%. Og anvendelsesklasse 3, det er, hvis man har konstruktioner i fugtige rum og udendørs. Det er således, at bæreevnen på træ er faldende med stigende fugtighed. Her er det anvendelsesklasse 1. Det jeg kan ændre på, det er også min trækvalitet. Jeg kunne vælge her at gå op i en C30. Stadigvæk kan I se hernede på tallene, det er stadigvæk ikke nok. Det jeg så kan ændre på nu, det er, hvis jeg vel og mærke fastholder mine laster og min spændvidde, det er, at jeg kunne for eksempel gøre min centerafstand på bjælkerne mindre. Jeg kunne prøve at gå ned på 0,55. Nu kan I så se, at bjælken er ok i brudgrænstilstanden, det vil sige, at bjælken styrter ikke ned, men der er problemer med nedbøjningen. Den acceptable nedbøjning er normalt for etageadskillelser en 500-del af spændvidden, og det vil sige i det her tilfælde 10 mm. I skal lige være opmærksom på, hvis I har med vådrum at gøre, hvor I støber et betonlag ovenpå bjælkelaget,
der er nedbøjningskravene selvfølgelig anderledes. De er skærpede. Jeg vælger her en 500 del. Men vi overholder ikke nedbøjningskravet, så jeg går op og reducerer centerafstanden på bjælkerne ned på til 0,5 meter. Det er heller ikke helt nok, men vi er meget, meget tæt på målet. Det man så kunne ændre på, ja, jeg kunne selvfølgelig gå ned på 0,45, og så er den sådan set ok. Så det vil sige, med en bjælkeafstand på 0,45 meter, så overholder vi både BGT og AGT. Jeg vil lige vise et andet eksempel, hvor man for eksempel har et vådrum, og det vil så sige, at nyttelasten er den samme. Og i et vådrum får jeg højst sandsynligt ikke fremover gipsvægge inde i selve rummet. Jeg har stadigvæk isolering mellem bjælkerne. Nu har jeg så en anden gulvbeklædning. Jeg kunne vælge at sige, at jeg har i gennemsnit i vådrummet 75 mm beton. Og ja, jeg har spredt forskallen på undersiden, og jeg har stadigvæk noget loftsbeklædning af samme type på undersiden. Og i det her tilfælde kunne det så være, at man ikke har så stor en spændvidde. Det kunne være, at jeg kun har, lad os sige, 3,5 meter i spændvidden. Jeg bruger stadigvæk høvlet træ. Og nu kunne det jo så være, at jeg siger, jamen jeg vil ikke acceptere 7 mm nedbøjning. Jeg vil kun acceptere en 800-del af spændvidden, altså 4 mm. Ja, anvendelsesklassen, det er stadigvæk 1, det er indendørs, altså i tørt miljø. Og jeg kan se her, med det profil, jeg har her, det store profil her, der har jeg ingen problemer med bæreevnen, men jeg har voldsomme problemer med nedbøjningen. Så det er et eksempel på, hvor det ofte er nedbøjningen, der er bestemmende for profilets størrelse. I det her tilfælde kunne jeg så vælge at så sige, at jeg går ned i til 0,40 i bjælkeafstand, og det kan I se, nu er vi ved at være tæt på mål. Jeg kunne gå ned på 0,35. Så i det tilfælde, at jeg har en spændvidde på 3,5 meter, så skal jeg faktisk have en bjælkeafstand på 35 cm og et ret voldsomt profil, for ikke at få for stor nedbøjning. Ja, et sidste eksempel kunne være, hvor jeg går ind og vælger limtræ. Det kunne være, at jeg havde last fra et kontor, så jeg skal vælge kategori B. Og jeg vil også fremadrettet sikre mig, at der er mulighed for at placere gipsvægge. Jeg kunne så i det tilfælde her sige, at det kunne gå op til 200 kg per meter, altså 2 kN per meter. Det bliver så omformet til en fladelast på 80 kg per kvadratmeter. Og jeg bibeholder min isolering mellem bjælkerne og laver min gulvbeklædning til træ til lige med 22 mm. Jeg har stadigvæk spredt forskalling og samme type loftsbeklædning. Jeg vælger at starte med 60 cm i bjælkeafstand og prøver at sige, at jeg har en spændvidde på 5 meter, og nu vælger jeg limtræ og vælger et limtræsprofil. Jeg kunne starte med for eksempel en 90 x 200, og en acceptabel nedbøjning på en 500 del af spændvidden, svarende til 10 mm. Det er stadigvæk indendørs, og trækvaliteten skal jeg lige huske at vælge korrekt, fordi nu er det limtræ. GL betyder glulam, kommer det engelske glulam, og jeg kunne starte med en kvalitet 24. Og som I kan se, så har jeg problemer med, at bjælken vil styrte ned, og den er selvfølgelig også, den nedbøjningen er for stor. Så jeg går op i, ja, jeg kunne øge kvaliteten, jeg kunne minimere, hvad det hedder, gøre spændvidden mindre, eller jeg kunne gøre centerafstanden på bjælkerne mindre. Jeg vælger her
og gå op i profilstørrelse. Ja, som I kan se her, så kan en profil på 90 gange 233 mm anvendes i den pågældende konstruktion. Det var lidt omkring dimensionering af bjælkelag. Og hernede igen, I har jo fuld dokumentation for lasterne. De karakteristiske laster, både de permanente og de variable. Og I kan se her lastkombinationerne i brudgrænstilstanden og i anvendelsesgrænsetilstanden.